Hej, mit navn det er Magnus. Jeg har valgt at skrive omkring te til mit valgfri speciale her på andet hovedforløb på tjeneruddannelsen. Og jeg har lavet en lille præsentation, som man kan følge med her på min sidekammerat. Jeg vil egentlig bare så småt gå i gang. Lige til at starte med, så er det ret vigtigt, at vi lige får sat rammerne omkring te. Te er det produkt, man har af bladene fra Camellia sinensis-planten, som er den eneste plante, man kan lave te på. Hvis man så står med sådan noget som urtete eller kamillete, så er det faktisk det, man kalder en infusion. Så det er ret vigtigt, at man lige sådan sætter skillet derimellem. Ellers så er Camellia sinensis-planten, det er sådan, den ser ud som herover, og det er en plante, der har været af, hvad man ligesom kan forske sig tilbage til, at det er sådan omkring 4.500 år gammelt, og sådan det er dateret, i hvert fald skrevet ned, at man har brugt planten til det, den bliver brugt til nu, i altså 2100 år. Jeg tænker lige, at jeg vil starte med at fortælle lidt omkring planten. Det er en plante, der er i Camellia-familien, og så er det en plante, som man ligesom... Altså det er en plante, som så har to varieteter, man arbejder med. Der er Camellia sinensis, som er de her små, fine blade, og så er der Camellia sinensis assamica, som er den samme plante, som har lidt grovere blade. Det er to forskellige steder, der udvikler sig lidt sådan forskellige steder på planeten, hvor den ligesom har haft de bedste vækstbetingelser, så har den udviklet sig til Camellia sinensis assamica efterfølgende. Men de her to forskellige varieteter har så en masse kultivarer, og der er skrevet ned, i hvert fald hvad man ved, at der er 51.000 forskellige kultivarer, som man tit refererer til, på sådan, hvis man læser bagsiden af en pose med te. Ellers så er den en ret spændende plante. Den er egentlig meget brugt som sådan en haveplante rundt omkring i Sydeuropa, så Camellia sinensis står sådan i ret mange haver på sådan italienske gårde og farme, og så fremt også franske og spanske, fordi den er ret yndig. Ja, det er sådan en ret fantastisk plante, som kan blive brugt til rigtig mange ting, men især te bliver den hovedsageligt brugt til. Lige for at snakke lidt omkring, hvor man dyrker te, så planten her, den egner sig bedst over i kontinentet Asien, hvor den har det bedste levevilkår. Det er også dem, der laver mest te. Kina er den helt store faktor inden for te, og det står sammen med Indien for en 2/3 af det te, vi drikker, det kommer fra det område. Og at den her 2/3 er det så kun 30%, som er fra Indien. Så det er vigtigt at forstå, at Kina er sådan en ret stor spiller inden for det her. Den sidste tredjedel, det er Nepal og Japan, som står for produktionen, og så en lille bitte procent af det, vi kalder New World Teas, som er teer fra Afrika og Europa og Amerika og Australien. De har sådan lidt mere sådan små forsøgsproduktioner inden for te. Altså det er jo en ældgammel plante og en ældgammel sådan drik, som jeg præsenterer nu her. Så der er jo noget historie, som jeg også gerne lige vil komme ind på. Man kan ikke sige te uden at sige Shen Yong, som er ham, der ligesom efter sigende skulle være ham, der opfandt teen. Det skete efter sådan de her legendariske sådan skrifter om, at ham her Shen Yong, han skulle være ude hele dagen og have prøvet en masse forskellige planter og urter for at se, om de var spiselige. Og så var han ligesom blevet en lille smule forgiftet, så han satte sig under et træ for at hvile sig, og så ned i hans mund faldt simpelthen det her teblad og kurerede ham for hans forgiftelser. Så synes man, det var skide spændende, og så brugte man de første 1500 år på at spise det her blad i salater og kogeretter og en masse andre serveringer. Man finder så ud af, at man kan drikke det i stedet for, og at smagen er endnu bedre, når man drikker teen. Så man starter ret hurtigt med at lave sådan nogle ristede teblade, så man samler i sådan nogle kager, og de her kager har man så kunne rive ned i en skål, og så piske dem op sammen med vand. Det er lidt det, man har, sådan, som japanerne så har fortolket videre på, og det de har lavet til matcha. Men det var sådan den originale måde, man drak det på, hvor man så efterfølgende fandt ud af, at man også godt bare kunne hælde vand over bladene og drikke dem. Det finder vi så også ud af herovre i Europa i omkring 1600-tallet, hvor det kommer til Europa-te og har en stor indvirkning på den sådan adelige del af Europa, fordi det er så kostbart og så fint et produkt. Man begynder så at fragte det mere og mere, og betaler i starten egentlig med sølvmønter. Betaler kineserne med sølvmønter. Det blev lige pludselig ret dyrt, især for den engelske del, at de var sådan de store, dem der ligesom tog allermest til af det, der kom til Europa. Så de besluttede sig ret hurtigt at finde ud af, om de ikke kunne betale med opium, fordi det havde de en masse af, og det kunne de producere en masse af.
Og det takkede kineserne ja til, og det var lidt noget lort, fordi så kom der den her sådan landeepidemi om, at alle kinesere bare blev tosseafhængige af det her opium. Og det ender så med, at kejseren i 1839 vælger at skyde et skib ned, som kommer med opium for at hente te, og der starter så det, vi i dag kalder opiumkrigen. Den var et par år, og så bliver europæerne og englænderne lidt træt af det, og gør, hvad de gør bedst, og bare tager et stykke land og kalder det deres. Så de napper Hongkong og har så transport og ind og ud af te den vej igennem. Der stjæler de så også noget te på et tidspunkt og tilføjer til deres eget rige, altså det her sådan store britiske imperium i Indien, hvor de så prøver at dyrke te der, og det starter sådan omkring midten af 1800-tallet, hvor man først begynder på det. Så det er egentlig først der, man starter med at producere te i Indien. Ja. Jeg har sådan lige lavet her en illustration med, hvordan man kan se, hvordan teen har bevæget sig op igennem verden. Den starter herude i Kina, ude i Asien, og så følger den egentlig bare ret meget sådan silkevejen op igennem Europa, og op igennem kontinenterne, og igennem Iran, og den var igennem, indtil det lander herop. Og så nedenunder har jeg lavet den her grønne streg, hvor man ligesom kunne se sejllinjen mellem det te, der blev fragtet til London og til England. De blå streger, som ses på billedet, det er der, hvor der er munke, der har taget der, ellers så de røde streger er vandring, og de grønne streger er ligesom indikeret med at skulle være båd. Det kan man se, hvis man synes det er spændende, så kan man zoome ind nu. Til at snakke om te er det jo også ret vigtigt, at vi ligesom gennemgår de forskellige kategorier. Som før nævnt kommer det jo alt sammen fra en plante, nemlig den her Camellia sinensis plante. Og den kan man så få alle de her 6 forskellige varieteter af te af, og sådan forskellige produkter, som så har en masse underkategorier. Men de 6 sådan store faktorer her inden for te, eller sådan de store forskelle inden for te, er egentlig bare, hvor meget man oxiderer det produkt, man har, hvor meget man oxiderer planterne. Og det er det, der sådan er ret spændende. Hvis man starter med hvid te, og så slutter med det mest oxiderede, så hvid te er nemlig overhovedet ikke oxideret. Det er egentlig bare de her små knuppe, som ses på billedet herovre, det første billede, som bliver plukket, og så bliver de tørret under solen. Alt kvalitetste bliver tørret under solen, fordi det er ret væsentligt i forhold til den her solfaktor. Det gør egentlig, at tebladene holder længere. Der er mange studier, der har prøvet at finde ud af, hvorfor at den her vej igennem, men det kan man ikke rigtig finde ud af, men man ved bare, at teen holder længere og har en bedre smag, hvis det bliver tørret under solen. Så hvid te er bare knupperne fra teplanten, som bliver tørret. Grøn te, der er vi begyndt at få en lille smule oxidering på. Det er egentlig ikke noget, man sådan bevidst oxiderer, men det sker under processen her. Fordi når man plukker bladet, så plukker man det her teblad, og så lader man det ligge i sådan en det får sådan en stressfaktor, når man plukker det. Man lægger det på sådan nogle store måtter, hvor du får lov til at slappe af gennemsnitligt sådan en 8 timers tid. Og under den her proces, der er der sådan en stressfaktor inde i bladet, hvor det prøver så vidt muligt at lave overlevelse. Så det skyder al næring ind i bladet, i stedet for at ligesom lade det ligge i depoter rundt omkring. Og det er de her smage, som man gerne vil have frem. Og det er en proces, der foregår ved alle de næste te-typer her. Når det så får lov efter den her afslutningsperiode, så rister man det. Det kan man enten gøre, i Kina gør man det mest af sådan nogle store vogge, hvor man ligesom rister det med hænderne og skubber det ud på de her sådan varme plader, hvor man i Japan i stedet for damper det ret hårdt og ret hurtigt. Så stopper man selve sådan oxideringsprocessen og bibeholder den grønne farve og den grønne smag. Et lille sådan lidt apart te-type, som er her i midten, det er gul te. Lidt den samme proces som grøn te, så efter den her stress- og afslapningsperiode, så i stedet for at have en hurtig sådan, ristning eller dampning, så gennemgår det en meget, meget lang dampning inde i sådan nogle lærredstykker, hvor at det kan lave nærmest sådan en lille laktisk omdannelse ind i sig, så det bliver sådan lidt mælket at drikke i stedet for. Det er ikke noget, man ser særlig tit, og der er heller ikke særlig mange, der laver det, fordi det er sådan ret besværligt at lave. Det er ret kostbart at få fingrene i. Men fuldstændig fantastisk produkt. Det næste, der kommer, det er så det store spænd, der vi kalder oolong. Det er alt, hvad der er oxideret fra 20% til 80%. Og når vi snakker oxidering i te, så er det egentlig lidt ligesom at se det som et æble. Du skærer over og lader det ligge på køkkenbordet, så begynder det ligesom at brune, og det er den her oxidering, der foregår.
Her, for at snakke om, hvordan det sker i bladet, så når man har plukket sit blad, så lader man det ligge i den her afslapnings- og sådan stressperiode, som bladet har, hvor man så efterfølgende så ruller dem, eller sådan, ja, hvor man ruller bladene, så man kan få knækket bladene, så der kommer luft ind. Man vil selvfølgelig ikke knække bladene helt over, man gerne vil lave sådan nogle indhug og nogle sådan indgange til luften til det her blad. Man kan enten gøre det i en sådan rulleform, så får man det, der hedder ulonkugler, eller man kan gøre det i det, der hedder dragehaler, hvor man ruller på den her vej, hvor man ligesom nærmest får sådan bladet hopper lidt, ligesom sådan en dragehale. Og det kan man enten gøre sådan ret let, ligesom det billede, der er lige her, eller ret kraftigt, som det billede, der er lidt længere nede her. Det er oolong, det her kæmpe store spænd, og efter oolong, så kommer den sorte eller den røde te. Den bliver enten kaldt rød te eller sort te. Man kalder den rød te over i Asien, eller ude i Asien, fordi at når man brygger det, så er det typisk rødt, det væske, der kommer. Det bliver kaldt sort te herovre i Vesten, fordi at det er sort, når man har købt det og ser bladene, så er de sådan sorte. Der er det en fuld oxidering, der sker. Så når man ruller de her blade, så bliver det sådan, for det første ofte sket ret maskinelt, så det er sådan store maskiner, der ligesom ruller dem sådan mod hinanden, hvor man så gennemgår en fuld oxidering på det her. Og så kan man så drikke det efterfølgende. Der bliver det sådan virkelig sådan nødet og fyldigt og aromatisk, som de smage, der kommer, som så ligger sig ovenpå de andre smage, der er i det her. Til sidst, og ikke mindst, så er det pu'er-te, vi skal snakke om. Det er den her te-type, som er den måske originale te-type, i hvert fald det, man sådan har drukket sådan, som det første, der man begyndte at drikke te. Det er den sorte te her, som man så forestiller sig, hvis I forestiller sig en stor kompostbunke næsten. Det bliver lagt i sådan nogle store sådan nogle betonrum, sådan nogle kompostrum, hvor det bliver dækket med sådan et vådt klæde, og så indgår det faktisk en lille sådan en fermentering, som er, man kan sidestille den lidt med en kompostering, hvor at det ligesom varmebehandler lidt sig selv under den her fermenteringsproces. Det gør så, at det fermenterer ovenpå dens oxidering, og det udvikler nogle sindssyge smage, som er fuldstændig fantastiske. Dem plejer man så efterfølgende at presse, så damper man dem, og så presser man dem i sådan nogle tekager. Det er dem, der er vist på det sidste billede her. Det bliver nærmest sådan, ligner lidt sådan en stor frisbee faktisk, når man presser dem. Det gør bare, at det har været nemmere at transportere tilbage i oldtiden, når man har skulle transportere det på hesteryg over bjergene i Himalaya. Ja. Her har jeg lavet en lille illustration, hvor man sådan lige kan se, hvorfra de forskellige ting bliver plukket på bladet. Den allerøverste heroppe, det er knuppen, det er det, man laver hvid te af, og knuppen er egentlig med på alle andre ting også. Men man plukker først den lille hvide knop heroppe til hvid te, eller så det første blad og knuppen til grøn og gul te, det første blad eller de første sådan 2 blade og knuppen til oolong, og det er det samme egentlig gældende for rød og pu'er-te. Det er ret vigtigt, at når man plukker, så plukker man ligesom inden for nogle forskellige sæsoner, og det er ikke ligesom sådan vin, hvor man har en sæson. Her har man mange sæsoner. De er tit delt ind. Man plejer tit at have det, der hedder spring picked, altså sådan det her forårsplukkede te, og det sådan inddeler man så i mindre høstår, som er inddelt efter kinesiske kejser. Så hvis der står sådan noget Mingjiang eller Mengzhong på ens sådan pose, så ved man ligesom, hvilke 14 dage interval i foråret, som det bliver plukket fra. Men planten blev ved med at skyde, så man ville også godt kunne plukke igen til efteråret, men der vil det bare ikke være lige så meget smag i, fordi at man skal forestille sig, at til foråret har den brugt hele vinteren på at skyde næring op i bladene og ud i de her knopper, som man plukker. Så det er sådan meget mere intenst og meget mere fyldigt i smagene. Den kulturelle indvirkning af te er egentlig også ret vigtig lige at få nævnt lidt omkring. I Vesten der er te sådan en ting, man deler og sådan drikker i sådan festlige lejligheder, og tit i de her sådan lidt større potter og gerne med meget vand, hvor man i Asien gør det lidt omvendt og laver det lidt ligesom sådan en gave. Det er sådan en gave, man giver til nogen, når man brygger te, og man gør det sådan lidt mindre kander og til sådan lidt flere mennesker ad gangen. Så kan man sådan ligesom smage udviklingen af teen, og det er sådan en ret fin gestus at give til sine gæster, når man rejser rundt i Asien. Brygning, så nævnte vi lidt før, det er super essentielt, at man gør tanker omkring brygning, og gør tanker omkring, hvad man arbejder med inden for brygning. Og man arbejder med de her små kinesiske eller asiatiske kander, eller de her lidt mere større kander, og hvad det er, man brygger. Så det er rigtig vigtigt, at man tager højde for vand, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at man tager højde for, hvordan man serverer det. Fordi for det første i forhold til vandkvalitet, så er det virkelig vigtigt, at det vand, man bruger,
det er høj kvalitet. Du kan ikke bare tage sådan noget kalkfyldt vand og sådan noget tage det ud fra hanen, fordi det vand, du så vil bruge til det, altså det er jo ligegyldigt, om du putter god te ned i det vand, fordi du vil ikke kunne smage det. Altså du vil ikke kunne smage de her helt fine, små, komplekse, raffinerede ting, hvis du har overskygget det hele i kalk. Og så er det også, hvordan man drikker det, og man drikker det af sådan en kop, der rammer, hvor den rammer på tungen, i forhold til også de seminarer, vi har haft med Riedel, og hvordan det sådan sensoriske oplevelse er. Det er også ret vigtigt at tage højde for det i forhold til sin te. I forhold til Danmark, så kom det med her samtidig sammen i sådan 1600-tallet, og har egentlig været her lige siden, og var en ret høj kvalitet indtil, og sådan noget ret fint at få indtil omkring midt af 1950'erne, hvor tebrevet kom, og hele